Hej, og velkommen til. Fucking. 25. vi er halvvejs. Det er rigtigt. Nå, jeg, der er gået fucking 25 episoder, før vi tager den ned første gang. Det har vi egentlig fortalt folk, at, vi sådan havde, at planen er med 50 episoder i den her? Har vi fortalt folk det? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, vi har. Skulle jeg ikke lige brænde huset ned nu? Nå, eller? Nu skal I høre her, folk. Hvis den her serie, den kommer til at være 50 episoder. Det er i hvert fald planen i første omgang. Ja. Hvis vi så bliver sådan helt vilde og lider det efter det her, så kan det være, at vi fortsætter. Så skifter vi nok modpack, jo. Ja, fordi lige nu der sidder vi med en, der er sådan set bagud. Men vi synes ikke rigtigt, vi vil skifte, fordi så skal vi jo til at begynde forfra. Det gider I hvert fald ikke at se på. Og vi skal også snakke om, hvilken at det skal være. Der er Feed the Beast Monster, der er Feed the Beast Horizon, som er noget nyt noget og sådan noget. Så det skal vi snakke om, når vi når til 50. Det kan godt være, der kommer flere modpacks, når vi når til 50. Det er rigtigt. Jeg er altså lige i gang med lige at sådan lave layoutet til den der lagerbygning der. Mm. Jeg har opgraderet. Jeg har tændt nede på tænden. Jeg har en indre mand efter mig. Og vi snakkede om her, inden vi gik i gang med optag, at vi ville hoppe i nether i den her episode. Så det er så meget nice, du der, Brian. Det er det planen. Ja, det gør jeg selvfølgelig. Hvad fanden? Hvor man så layout det så meget, altså. Ja. Hvor du så har minecarts... Hvorhenne? Ja, rolig nu. Jeg har ikke lavet nogen åbning. Rolig Batman. Jeg synes, du er meget... meget sådan aggressiv lige nu, Peter. Men for helvede! Så kunne jeg måske godt tænke mig, at du slappede lidt af med! Du har en pil i hovedet. Du skal ikke drille, du har en gris oven på hovedet. Du har et svær i hovedet. Ja. Og der har du så ikke ramt dig så langt fra. en for alle for en. I røg og kom for den damp for Danmark. Ysækter. Det glemmer jeg aldrig, Brian. Ysækter. Ja. Det var fucking sjovt. Folk i Holstebro, de ligger stadigvæk flad og grin. Jeg prøver at drikke en kis. Ikke lige forklare historien. Jeg ved ikke, om vi har forklaret den. Har vi det? Jeg kommer kørende i min Volvo. Jeg tror faktisk, vi skulle køre Palle hjem. Palle fra dansk. Det er rigtigt, ja. Det var efter den livestream hjemme hos dig, Molle. Jeg tror også, du er på vej tilbage igen. Nej, han var nemlig med, for han skreg af grin, kan jeg huske. Nå, okay. Vi skulle komme hjem på arbejde, sådan var jeg. Ja. Jeg skulle lige forbi hjem og hente noget, aflevere sin computer eller sådan noget. Og så kører vi der ved Bilka-krydset i Holstebro, så ser vi så, at der er en svensker, der kører foran os. Og så vi så på nummerpladen, så Brian det første, han gør, det er at rulle ned sin halvstore krop ud af vinduet. Sækter, flyt det der for fanden! Og han gasser sig op, ham svenskeren. Jeg tror, jeg gjorde ham lidt bange der, men altså... Ja, det havde jeg fandme også været. Sådan en skaldet mand, der flyv ud af et vindue. Ja, for en Volvo. Han havde selv en ballink, og så havde jeg kraft. Og det er det, han er jo svensk, han ved godt, hvad en Volvo den kan. Han har bare tænkt, satans, eller satans. Satans, det er polisen. Det er, kanskje det er den danske polisen. Ja, vi er over ved lagerbygningen. Jeg kommer nu over for helt. Og men jeg har bare alt muligt lort på mig. Jeg laver lige hurtigt en kiste, ikke smidt med pis i her. Jeg er også fuld af lort. Jeg laver bare en YouTube-kanal og putter det der på, altså. Det er sgu nok også en smartere måde at gøre det på, end jeg gør det. Præcis. Jeg har lige fået en ny sms, eller hvad? En YouTube-kanal fortalt. The Amazing Atheist. Det skulle vist være en ret sjov kanal. Ja, han er ganske udmærket. Nice. Han er fucking sjov, og så er han ret intelligent at høre på i hvert fald. Ja, det er han i hvert fald. Vel, det er en video. Han har lavet en video, der hedder, hvad hedder det, Religious Mistakes i 2014, og vi har, han uploadede den 3. januar. Så det er tre dage, han har videomateriale til, hvor meget dumhed der er blevet sagt i religiøse indhold. Ja, det er ret godt klaret egentlig, altså, at der allerede blev sagt så meget. Der var en, amen, jeg kan gå på vandet. Og så får han hele sin menighed til at stå og kigge på, at han drukner. Det er sgu smart. Men det burde de sgu gøre noget mere, det der. Ja, jeg er drukken. Ja. Jamen, jeg skal lige have lavet mig et svær, fordi hvis vi skal derned, så går det galt. Det ligger svært i den kiste. Jeg har en til over. Har du? Nå. Jamen, så hvor fanden er vores diamanter henne? Der ligger 4-2 her. Og i den anden kiste, måske. Hvad? Der er 4-2 her. Nå, ja, de her der, de er jo sådan nogle små fuckers der. Jeg synes, tingene forsvinder indenfor. Nå, jeg hopper i nader. Jeg kommer lige om straks. Så. Ja, tre. Har jeg med? Jeg har ikke noget med. Oh my god. Undskyld, drenge, jeg skynder mig. Hvorfor kan jeg ikke? Nå, nu laggede jeg lige lidt. Jeg vil lige joinede. Lad nu være. Er vi joinede det samme sted, Mål, eller hvad?
Ja. Jeg kan ikke se dig. Hvorfor? Er der ikke noget mad? Gå da ud til farmen! Der er sgu da hul her, hva'? Jamen! Hvor er der hul henne? Der er ikke hul nogen sted. Nej. Jeg er lige nødt til at vide, som vi kød med. What the fuck? Tainted okay. Soil. What? Jeg er nede og blevet opgraderet. Der var der mål. Sådan der. Jeg vil nok forestille, at vi græder den vej der, ja. Jeg kommer. Jeg skal nok lige huske at vaske fingre. Tror du skal dreje til venstre nu, eller? Ysækter, hvor fanden er der i? Oleg. Ysækter, hvor fanden? Fanden i helvede. Fanden er vi på vej hen? På vej ud. Min minimap siger, at der er sådan en grotte her i nærheden. Og der røg min pickaxe. Hvor rolig Molly, jeg kommer og graver med dig. Jeg har, du må godt bruge min, min diamond pickaxe her. Jeg har stadigvæk, jeg har en ekstra. Åh, tak. Skal vi så ikke grave ved siden af hinanden, ligesom i gamle dage? Jo. Ej, var det bare hyggeligt, drenge. Det er fandme ligesom i gamle dage. Jeg er den eneste, der gokker, som er sindssygt lige nu. Ja. Nå. Det er lige meget. Tag en spiller. Nu må vi da snakke om ud til den lort. Det vil jeg da også mene. Hold da helt kæft. Kan vi bruge... Altså på minimappet vil jeg sige, at vi er over eller over. Det er notated soil. Jamen det er bare jord. Prøv at grave nedad. Prøv at lave en trap nedad. Jamen jeg tror faktisk, vi skal opad, drenge. Oh, opad. Fordi hvis der er tainted soil her... Jamen det er op og ned. Det er bare en ny materiale i nedad. Okay, jeg prøver. Grav du op af, så graver jeg ned. Jeg graver. Ja, det kan jeg. Åh, oh, fuck, min smøg, den er ved at brænde mine fingre. Mm-hmm. Oh, ja, det... Ja, det... Ja, jeg havde ret. I tog fejl. Nå. Det er ikke muligt at klamme edderkopper her. Sådan noget. Hvad fanden er det for nogle røvhuller? For... Oh, oh! Hold da kæft, den er stor, mand! Nej, den kom bare tæt på. Lige meget. Åh, oh, for helvede. Åh, oh, den er stor, Brian. Wow! Satan! Åh, gud, du er med! Er det en boss, eller hvad? Nej, det er bare, de er så store. Wow! Du skal ikke rende rundt med Merlin-hat på, din lille fucket! Sådan der. Hvad fanden er det her? Hvad er det? Hvad er en bog? Heat sand. What the fuck? Der er glowstone herovre. Jeg skal have noget glowstone, altså. Kan man, hvad skal man fjerne med? Nej. Nej, ikke den i hvert fald. Hvad med en økse? Fanden, er det glowstone? Hvad fanden er det? Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke samle element. Jeg har fået sådan noget flame string. Somewhat more durable than string. Ja, det er fra edderkoppen. Nå. Ja, så... Wow, hvad var det? Jeg tror, det var en gas, der skød den måde. Må den da godt lige lade være med. Åh, oh, er det for en creeper? Det er Nightfall Creeper. Pas på dem, de er fucking hurtige. Åh, oh, nice. Jeg flækker den. Haha! Easy. Come at me, brosif. Hvad er nu det for noget, det der? Wet sand, eller? Ja, det er heat sand. Heat sand? Hvad kan man bruge det til? Jeg ved ikke. Det ved jeg ikke. Åh, det går ind, det går i. Okay. Det er fra en tour, hedder modtet. Optag. Okay. Det gør jeg også. Det gør jeg også. optag. Hvad? Ja. Det var nok ikke til jer, skal jeg sige. Nå, jamen det... Nå, okay. Det der lå svampe her. Undskyld. Hvor siger jeg små ems her? Lige søg. Hvor fanden var nu, vi kom fra? Var det herovre? Åh, oh, ja, fuck. Det her var... Ja, det her var jeg. Der er en, der styr på det. Jeg styr på det. Jeg laver lige et waypoint okay. Til os. Åh, oh, vent, der er sgu lige noget svampe der. Jeg skal sgu have mine kantereller, det skal jeg sgu. Kantereller? Ja. Ej, nu er jeg fuld inventory, den er lidt. Fuld nu? Ej, nu er jeg fuld. Nu kan jeg ikke mere. Nu kan jeg ikke holde det mere. Okay, hvordan er nu, man sætter waypoint? Nå, er det spørgsmålstegn? New waypoint, et eller andet pis. Waypoints.
New This Way. Miss Lizzy. This way home, please. Done. Back to game. Kan jeg så se den? Yes, den er markeret. Lækker bums. Så skal vi bare... This is the season. This the season to be jolly. Hvad er det for en? Der er en af de der røde creepers igen med sådan en mærkelig hat på. Det er bare en nice way. Du skal ikke bare sige ord nu. Flækker du den? Den er akkurat på mig. De er fucking hurtige, jo. Jamen sådan... Hvordan fanden kom der ild lige foran mig? Hvad så? Der er sådan en lille ildfucker der. Var det dig? Var det dig, dit lille svin? Var det dig, der gjorde det? Hey, nak dem. De kan ikke glæde dem der. Au! Jeg brænder! Det er en bad bag. Jeg kan ikke lide en nether. Ja, nether er nederen nu. Ja, nether. Nederen, who thought? Kan vi på en eller anden måde få transporteret noget af alt det her lava? Mm-hmm. Jamen, det er Potter, han snakkede om. Hvordan gør vi det? Nu skal vi tilbage og bygge noget, skal vi ikke? Shit! Kæmpe spider, gider hjælp? Nej. Ja, nu. Jeg elsker Potters kamplyde. Jeg elsker wow! Hvorfor er jeg med? Brian råber i mikrofonen lige meget. Der var en creeper, der sprang. Jeg fik et chok. Sorry, undskyld til jer der med headphones. Der er skyer her. Hvad er det her? Det er skyer. Ja, det er skyer. Men jeg kan jo smadre det. Nice, lad os tage noget sky med hjem. Hvad er det her? Det er godt på leverpostej. Hvad er det her? Det vil sige, Brian, du kan også hoppe ned i det her, så falder du lige så langsomt igennem det. Så kan vi bruge det som sådan en faldgruppe-sikring? Ja. Er det sådan en elevator-agtigt? Ja, det er jo så ikke en elevator, hvis vi ikke kan komme op med den også, vel? Sorry. Du! Kæmpe det! Creeper! Hvad siger du? Nice for creeper, hop! Der kommer en til, jo. Potter, pas lige på, der er en til efter dig. Bygger der bare deroppe, ikke? Vi sparer roligt, vi skaffer skyen! Skal du lige holde creeperen hen, ikke? Okay, men kan vi lave den del, der skal laves hernede? Kan vi lave det nu? Til lava, John? Nej, vi skal tilbage. Hvad ville vi skulle bruge, drenge? Altså, vi skulle bruge en... Prøv lige, jeg skal lige se, om den er der. Black. Mionic, skulle den... Jamen, kan vi gå tilbage og lave det, og så kan vi jo finde tilbage i, måske? Jamen, jeg skal lige se, om den fucking... Ender thermic pump. Den er der. Ja. Ja, skal vi gøre det? Ja, men det kræver faktisk et ret langt. Vi skal have lavet nogle maskiner, og vi skal have lavet... Vi skal have langt nogle flere endermænd, tror jeg. Lava, waypoint, done. Done. Back to game. Så planter de her darkwood. Hvad er det? Emerald, eller hvad? Hvad er det her? Hey, kover, nej. Raw impide. Fedt. Ja, du kan lave det om til læder. Meget nice. De lever bare fra en. Fucking gris, man. Jeg har masser af plads i min inventor. Jeg kommer og nakker den der for dig. Bare rolig, baby. I got you. Okay, lige meget. Vil du være Brian, baby? Så bare sige til... Vil du have et grimt fjes på dit idé? Okay. Hvad er de der? Won't you light my fire? Amlo. Jeg vil ud over åben himmel. Ses røvhuller! What the fuck? Hallo? Nej! Ikke den her vej, drenge! Okay, whatever. Brian, du fejler. Slår I bare en. Det var Potter, han er totalt nederen. Wow. Wow. Damage taken. Wow. Jeg fik alle mulige lækre svampe, kantareller og alle mulige godt med hjem. Super duper. Det er sgu dejligt. Hvor er Brian? Lad os gøre det, Brian. Kom, Brian, der er en dør åben her. Brian, han er her ikke lige nu. Det er hans der spanske telefon, svar. Brian er ikke hjemme lige nu. Prøv igen efter ferien. Heat, hvad kan du bruge det til?
Jamen, jeg tænker på at lave en fælde med det. Du kan lave det om til solsagen. Vil det lade være med at sige sådan noget der? Ej, det er så det eneste, du kan. Du kan lave det om til solsagen. Nå, nu skifter jeg lige farve på min tastatur, der er jo træls. Fedt. Fortæl lyserød. Mig endelig mere. Lyserødt, sådan der. Åh, nice. Så det, du siger lige nu, det er, at du har lyserødt tastatur? Nej, nu har jeg et grønt et. Nå. Grønt, det kan man se i hvert fald. Det er gul over i den anden side. Så det er grønt? Nope. Det er bare ingen mening, vi gør ikke. Nå, overhovedet ikke. Men fair nok. Hvorfor fuck, gider du ikke og du har sgu da plads til det, mand. Hvad fanden laver du? Jeg har potæske æbler. Potæske æbler? Potæske, Molle. Nå. Oblivion Frame, hvad fanden er det? Det kunne du sgu da bare have sagt, mand. Hvordan det var? Det er godt. Prøv lige at slappe af, jeg har snakket om det her. I don't get this, nå, det var lige meget. Så gutter, nu har jeg en recycler. Fedt. Ja, fedt, mand. Fedt, mand. Spag, ikke? Ja, det der. Jeg er noget, ikke? Jeg har lidt hundt i røven, drenge. Og det var ikke, fordi jeg var på klubben i går. Har en badbox lige i dag, ja. Vi skal have lavet en... induction-smelter. Induktionssmelter. Kommer jeg til at sætte den forkert, men det er kraftigt. Er du manden for det, Brian? Det tror jeg ikke, du skal have med om at lave lager. Jo, så jeg laver den. Har vi flere indvejer indgået til Molle? Nej. Oh my god, real! Du skulle ikke komme ind endnu, dit røvhul. Så kom, så kom, så kom. Hvad er det uden dine venner? Fuck. Jeg flækker dig. Oh my god, man kan ikke det der med shift. Sådan der. Det der med shift. Det er pisseirriterende. I Vanilla Minecraft nu, det er jeg begyndt at spille rigtig meget efter jeg har fået den der subserver op. Der kan man jo, nu kan man jo bare sådan klikke på en tast, og så sprinter den. Det er ikke sådan, at du skal dobbelttap, pis. Oh, nice. Det er nemlig nice. Fedt. Ja, det er nemlig fedt. Hey, den kører bare den her. Nice. Så kan vi lave en masse scrapboxes og få en masse lækkert. Alt muligt lækker, alt muligt lækker! Alt muligt lækkert. Hvor højt op kan vi, altså, kan vi gøre sådan, at de der ting, de automatisk bliver flyttet i kisterne? Og i så fald, hvor højt kan vi så gøre det? Vi gør det ret højt. Du kan bare få en turtle til at løfte opad. Og du kan også gøre det med rør, men det er sjovt med turtles. Jamen det er også det, jeg tænkte, det kunne være fedt nok at have sådan en hel masse turtles til at drøne rundt. Eller til at flyve rundt og flytte ting på plads. Det kan du sagtens. Du skal bare have en... Altså hvis du skal gøre det så simpelt, som så jeg kan fatte at lave det, så skal du have, at den har en input og en output-gist. Så du sorterer det måske med rør til at starte med. Så du kommer for eksempel, lad os gøre det med en minecart, der kommer op fra minen, ikke? Ja. Så turtle miner, så kommer det i en minecart dernede. Minecarten kører op til lagerbygningen, tømmer det i en kist. Den kist bliver så sorteret ud i, lad os sige, 10 forskellige turtles, som så flyver op, når de er fyldt. Ja. Men det der så folk lige nu, det kan jeg mærke, de sidder og skriver, jamen Potter, det er jo bare overhovedet ikke den mest effektive måde at gøre det på. Nej, men det er den sjoveste måde at gøre det på. Nå. Nej, det er ikke effektivt, du kan bare køre røren direkte op i kisterne, men... Altså, det er mere for at bare prøve at lave det. Det ved jeg ikke, det er bare en idé. Altså, jeg er down for whatever. Det er det samme her. Altså, nu har jeg prøvet rør før, og jeg synes, det er pisse bøvlet at sidde og lave. Det kunne være meget sjovt at prøve noget nyt. Ja, lad os gøre det. Men ville det så ikke kræve en fandens masse turtles? Jo. Det er vel ikke så slemt at lave turtles? Nej. Ja, det er jo faktisk ikke rigtigt. Der er noget jern og noget... Redstone og noget stone. Ja, den er ikke så... Det er så bare mere programmering i det. Det er bare sådan noget, go here, go... Altså, turtle go left, turtle go bla bla. Vi skal bare... Altså, hvor meget... Vi kan få læse til at hjælpe os, hvis den er. Det er rigtigt. Nå, det var den. Hvem kan vi fortælle, hvad siger du? En hedder Lazy. Hvem er han? Det er ham, jeg laver Rest and Rise med. Han er deres lo. Nå, det er ham, den vilde, der du snakkede om det sidst, vi var færdige med op til. Jeg kan godt lide, at han hedder Lazy. Han er bare alt andet end Lazy. Ja, jeg har lavet. Alt, hvad jeg nogensinde lavet med computerkraft, det har han enten lært mig. Oh my god! Skyld! Nej, men det var en skelet, der skød mig ned, da jeg var ved at lave mit... Dårhast. Dårhast.
Slovakien. Vi kunne i princippet også gøre sådan noget med, at man måske trykker på en knap, og så henter turtlen, hvad du beder den om. Det kunne være sjovt. Men det er et større program. Nå, drenge, vi skal til at holde, for jeg ikke bliver smøger. Jamen lad os da gøre det, for halvdagen. Nå, men jeg skal ikke så langt. Okay, men altså, hvis vi holder så... Jeg laver lige den her ramme færdig til de her, der ser mere herovre mig. Jamen, jeg tror også, jeg skal lige have 9 scraps, så jeg kan lave en scrapbox og åbne. Ja, altså, vi er ikke helt færdige nu. Vi er ikke helt færdige. Det var bare en dårlig jokes. Ja, det var meget dårlige jokes, vil jeg sige. Det var næsten på det niveau, det der. 9. Yes, baby. Ah, okay, der er heller ingen grund til at være tavlig. Det var ikke på det niveau, må jeg lade være. Nej. Sandy Joe-niveau. Åh. Oh. Wow. Det er trods alt lidt højere end Potter-niveau. Oh, wow. Oh, the hate is strong så. Today. Se her, Potter. Se Potter. Hvad laver du? Åbner lige en scrapbox her. Oh, hvad fik jeg? Jeg fik en redstone! Yes! Hvad gør en scrapbox? Det gør, at der er en chance for, at du får så også mange ting. Der er vist 0,01 chance for, at du får en diamant. Du kan få en kage ud af det, du kan få en stik og svær og sådan noget. Ja, mega nok. Du kan også bare brænde dem. De giver faktisk godt i EU. Du kan lave noget, der hedder Yu-Matter, som du skal bruge til at lave noget gear med. Ja. Det er det, du normalt bruger dem til. Til at lave Yu-Matter. Ja. Det gør, at du bruger mindre strøm i en... Hvad den hedder. Nå, jeg kan ikke se, Brian. Jeg kan bare se et træ, der bare sådan... Ja. Men nu har vi i hvert fald en recycler, så alle de ting, vi ikke skal bruge, op i recycleren med den. Så. Op i recycleren. Op i recycleren. Skrot op i recycleren. Super, det er sjovt. Jeg kan ikke se, Brian. Jeg kan bare se et træ, der sådan... magically appears. Åh, oh, jeg flytter mig lige, kan jeg se. Ja, det. Det er en nice bygning her, Brian. Det kommer til sådan noget. Vi kan jo faktisk i princippet lave en bro fra anden sal. Jamen, til... Det var faktisk lidt det, jeg tænkte. Det er derfor, jeg ikke rigtig lavet en indgang. Så sætter vi Brian under den bro, og så kalder vi ham for en store bukke brus. Og så sidder jeg bare og synger... Under den træfarvede bro. Hvor fanden... prøv at vente lidt. Lad mig lige prøve at se, hvor den så skal gå fra. Den skal gå... Hånd i hånd gennem livet, du er no. Nå, skal vi se os op, siger vi. Ja. Yeah. Nu skal jeg lige have fundet, hvordan han skal gå fra. Den kommer til at gå herfra. Tusind tak, fordi I gider at se med alle sammen. Det er bare død længe. Det er bare død hyggeligt. Så ses vi i de 25 næste episoder, ikke også? Det bliver bare rigtig hyggeligt. Jeg glæder mig bare så meget allerede. Ja, det gør jeg også satme også. Indtil næste gang alle sammen. Hej hej. Hej hej og peace, ikke også?